venner og glædelig lørdag den 6. december. Jeg skal til fødselsdag hos min venindes søn, og der kommer alle mine dejlige veninder, så det glæder jeg mig sindssygt meget til at skulle se dem. Men først, skål i kaffe. Man skal altid starte dagen i mine øjne med en god kop kaffe. Jeg prøver lige at filme sådan her. Jeg pakkede den her gave ind, og fuck, hvor var der mange mennesker i BR. Jeg er sjældent i BR, og folk stod i kø til ligesom at pakke de her gaver ind. Men jeg synes faktisk, det fungerer sindssygt godt, at man kan stå der og pakke gaverne ind i deres gavepapir. Det er ret god stil, synes jeg. Men lad os lige gå ind og gøre os klar til birthday. Okay guys, let's get into it. Hvis du så min forrige video, så du også et ansigt, som var sindssygt irriteret og rødt. Jeg fandt ud af, at det faktisk ikke var den her. Jeg skrev lige med chat. Jeg fandt faktisk ud af, at jeg eksfolierer min hud alt for meget. Så den er så man kan ikke sige overstimuleret, men min hud var blevet så irriteret, fordi jeg sådan flere gange om ugen faktisk eksfolierede min hud. Så nu har jeg taget en kold tyrker og ligesom kørt helt basic produkter til mit ansigt, både morgen og aften. Jeg bruger ikke nogen serumer, jeg bruger ikke noget sådan vildt og voldsomt. Det eneste jeg egentlig går ind med, det er en mild rens, og så lægger jeg en helt almindelig natmaske faktisk, for ligesom at få ro på min hud. Og som du kan se nu, så er jeg på ingen måde så rød, som jeg var i min forrige video. Og jeg kan også tydeligt mærke, at mine øjne ikke svir, så ja, dum fejl. Jeg har bare, eksfolieret for meget. Det lærer man af. Jeg snakkede igen i min forrige video omkring den her fra L'Oréal, som jeg glemte, at jeg havde. Så nu tænker jeg, at jeg vil prøve den her for første gang og se, hvordan den virker. Jeg elsker at prøve nye foundation. Det giver mig bare et eller andet mega dejligt i kroppen. Men inden da, så bruger vi lige den her primer, Iconic. Den er freaking god. Altså, jeg synes virkelig, den giver en fantastisk glød til ens ansigt. Jeg viste den også i min forrige video. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men I kan i hvert fald se det i ansigtet. Og den dufter helt fantastisk. Du får virkelig sådan en følelse i din hud af, at du lige har været i spa, og du har fjernet alle døde hudceller, og at din hud bare er silkeblød. Og det er altså bare en primer. Så lader vi lige det sidde lidt. Så kan vi jo imens lige tage en tår kaffe. Jeg er stadig mega i tvivl, om jeg skal prøve at fjerne min hår i ansigtet, fordi sådan, det er ikke fordi, man lægger så meget mærke til, at man har hår i ansigtet, men alligevel så tænker jeg har hørt så mange snakke om, at ens makeup ligger bare helt fantastisk, og sådan virkelig flawless, og det gad jeg jo godt. En ting er sikkert, det er, at jeg skal have ordnet min bryn. Min kæreste er ikke så vild med, at jeg har de der helt vildt mørke bryn, når det er, at jeg er rimelig lys i mit hår. Jeg elsker det. Jeg freaking elsker det. Men jeg er også kommet til det stadie, hvor jeg, nu, der kunne godt ske et eller andet, om jeg skulle have dem busket op. Noget skal der i hvert fald ske med min bryn, men den tid, den så. Nu er det altså tid til at prøve den her. Mange snakkede om, at det er lidt ligesom en concealer. Men det er altså til hele fjeset. Så jeg gør det, at jeg kører det på min hånd. Okay, der kommer godt nok ikke særlig meget produkt på. Men jeg kører det på min hånd, så jeg kan fordele det i mit ansigt. Okay. Og igen, det er meget forskelligt, om jeg putter det i ansigtet med det samme, eller om jeg putter det i hånden, og så kører det med en børste, eller om jeg bruger min scrunchie. Altså, det skifter jeg sådan lidt alt efter humør. Men okay, jeg synes godt nok, at man skal bruge meget. Hvad sker der? Hvis jeg skal sige noget, så har jeg da i hvert fald fundet min farve. Jeg har fandme ramt den lige i med farven. Det vil jeg sgu nok sige.
helt vildt nem at arbejde med, altså, og så ligger den virkelig, virkelig flot på din hud, synes jeg. Vi er jo i december måned, og vi er jo i gang med at bygge et hus, eller vi er i stadiet inden. Huset blev revet ned i uge 2, det der står, og så skal vi så bygge et nyt. Og i mellemtiden bor vi i en lejlighed, en lejet lejlighed, og det er jo sindssygt dejligt, fordi vi bor billigt, men I'm not fan. Altså, jeg kan ikke lide lejlighed. Jeg synes, den er mega, mega mørk. Og der er sådan revner i væggene, og, altså på grund af malingen, og fordi den er gammel og sådan noget der. Men vi kan jo ikke begynde at ændre noget ved den, fordi vi skal bo her i en kort periode. Og vi har en nabo, som der ryger helt vanvittigt. Altså som i fuldstændig vanvittigt. Og vi kan lugte 90% af tiden i lejligheden, og det trigger mig fuldstændig, fordi jeg føler ikke, at jeg kan være hjemme. Jeg føler ikke, at jeg kan lave de ting, som jeg rigtig godt kan lide derhjemme, fordi at det er sådan, jeg føler mig ikke hjemme. Jeg ved ikke, om det giver mening. Så jeg har faktisk i år valgt ikke at pynte op til jul, fordi jeg orker det ikke. Jeg orker det virkelig ikke. Og det kan jeg godt mærke, det trigger mig lidt, fordi jeg elsker julen. Altså, jeg freaking elsker jul og pynt op og gøre det mega hyggeligt og sådan noget. Men i år, den er der bare ikke. Men til gengæld, så kan jeg se frem til, at næste år kommer vi jo så til at bo i det nye hus. Helt nye hus, hvor at jeg kan pynte op. Så i bund og grund, så kunne jeg jo faktisk godt begynde at finde ting til huset, som der kunne være pænt at hænge op til jul. Ja, man må lige tænke langsigtet. Nå, indtil videre synes jeg, at den her foundation fungerer sindssygt godt. Og så at jeg lige nailer farven på første hug, det er meget imponerende. Sådan der. Bronzer kører vi stadig den her fra Anastasia Beverly Hills. Men jeg skal seriøst have gjort noget ved de her bryn, altså. Jeg har lige fået lagt resten af min makeup, og jeg har altså brugt den her mascara fra Kosas, tror jeg det udtales, Kosas. Og prøv lige at se, den er vanvittig. Det eneste jeg lige mangler nu, det er noget på læberne og min setting spray. Så lader vi lige det her tørre. Så skal vi have gjort noget ved det her hår. Så fik jeg altså ordnet mit hår, og det er blevet så lækkert, stort. Hvis du godt kunne tænke dig at se, hvordan jeg lavede det her hår, så giv lige et like, så ved jeg, at jeg skal lave en video step by step. Så er jeg altså klar. Jeg skal lige have noget mad, og så skal jeg afsted. Nu hedder det takeaway. Hygge derhjemme resten af aftenen.